Goddag og velkommen til. Mit navn er Jon, og det her det er John. Vi skal præsentere en ret for jer i dag, som består af en brændt gulerod og en røget æggeblomme med diverse tilbehør. Det jeg vil starte med at gøre, det er, at jeg vil varme min pande lidt op og tilføre lidt smør, som jeg skal glasere min brændte gulerod i. Imens så vil John rive brændt hvidløg og vores røget æggeblomme. Den brændte gulerod har vi lavet ved, at vi har ristet den i ovnen ved 300 grader i en cirka en times tid. Lige om lidt så kommer jeg til at se, hvad det kommer til at betyde for den, andet end at den selvfølgelig er blevet helt sort. Jeg har nu glaseret den ind i smør her, og vil kaste den videre til John, som vi lægger den op ved siden af vores røget æggeblomme, hvor den har fået lidt aske fra brændt hvidløg, som vi har lavet på samme måde som guleroden, men den har bare fået lov til at køre til den er helt asket igennem. Ja, han har udstukket de her galan gulerods juice, som han gerne vil lægge op på en lang række, og imens vi er så færdige vores hvide gulerod, som vi har pocheret gennem et stykke tid, sammen med timian, lidt hvidløg og smør, som jeg kører op i en beurre-monté, som ligger her. Det består af citron, smør og mælk. Så den kommer til at ligge her og blive lunet lidt op. Få en flot glans. Igen kommer der lidt aske på fra hvidløget. Giver den lidt dejlig brændt smag. Der er selvfølgelig ikke nogen gulerødder, der er så pæne der, så det er nogen, John har lavet ved at bruge en grov svamp, den grove side af den, og har pudset den helt ned, så den bliver helt flot og lækker. Det er selvfølgelig op til en selv, om man ønsker at gøre det. Den grønne olie, det er en ramsløgsolie, vi har lavet. Ramsløg, det er i sæson her nu, så det kan du gå ud i din have og finde, hvis du er rigtig heldig, ellers kan du altid gå i en park. Har vi lavet ved at blande den sammen med olie. Friktion i det vil give det op til omkring 60 grader, som vil trække klorofylen ud af den, som er den grønne farve i planter. Det man så gør bagefter for at få den meget dyb og mørk, det er, at man fryser den. Så det vand, der måtte være tilbage i olieblandingen, det er til at fjerne. Så får du en dyb, smuk, grøn farve. Det der kommer i nu, det er en broken gel, som vi har lavet af, igen, vores gulerodsjuice og noget agar, som er blevet sat og blendet. Her har vi den dehydrerede gulerod, som også er vores gulerodsrester. Som for eksempel, når vi har lavet juice af vores gulerødder, så ligger der nogle rester tilbage, som vi så har dehydreret for at få maksimal udbytte af vores gulerødder. Nu vil jeg så begynde her. Jeg vil tage fat i en gulerodsmarv, som jeg også vil varme op i vores beurre-monté. Gulerodsmarven får du ved, at du fjerner alt det yderste omkring guleroden. Jeg ved ikke, om det er meget selvsagt, men er også rigtig, rigtig lækkert. Kommer der lidt forskellige urter på. Der kommer mælkebøtte på nu. Og skvalderkål. Og alle urterne er noget, vi kan finde ud i vores have, lige bortset fra ærteskuddet, som kommer på om lidt. Det, han er kommet på her som det næste sidste, det var løgkarse. Til sidst, lavendelskud. Det er så vores ret.
Den består af brændt gulerod, gulerodsgelé, gulerodsmarv, som er blevet glaseret op i vermonté, fermenterede gulerødder, røget blomme med hvidløgsaske og dehydrerede gulerødder, gulerodsgelé, grøn olie, en hvid pocheret gulerod, også med lidt aske, forskellige urter og lidt krydderi til. Velkommen.